Hvad skal det svært til H2 AA til B? Og velkommen tilbage til Skagen, bror mand. Prøv lige film, hvor vi er henne, wallah. Ja, det var fucking dårlig film. Prøv at høre, Shabab, det her er anden gang i Danmarks historie nogensinde, at der er en perker, der er kommet til Skagen. Og i dag ser vi lidt mere friske ud, fordi vi skal selvfølgelig imponere alle shelchis, der er. Og prøv at høre, den eneste grund til, hvis der er perker i Skagen, Shabab, I ved det godt. Der er mys omkring sig. Ja. Det er Copacabana, restaurant Dolce & Gabbana, Lille Louis Le Prada. Og prøv lige at høre. Jeg tager selvfølgelig ikke nogen steder hen i Danmark, uden jeg har taget den mest frækkeste, dejligste, smukkeste baller, sødeste somalier med. I kan nok godt gætte, hvem det er. Det er jeres fucking vært med det blæde champango. Jalla, han har taget hele sin her med. Jalla, dreng. Stop, dreng. Vi er ikke småbørn. Er vi ikke småbørn, vel? Så Shabab, prøv at høre. Vi er i Skagen, og vi skal til at stille en masse trickspørgsmål igen. Så lad os se, om det går bedre i år. Shabab, alle jer, der fucking har hatet på min brors tand, sagt alt muligt om hans tand, dit dat. Roller vist den, min bror. Lagt min fucking bror for at fikse sin tand, man! Så stopper vi bare folk op. For eksempel her. Den søde kvinde her. Endnu sødere kvinde her. Allersødeste kvinde her. Den sødeste i hele verden. Har du lyst til at snakke med mig? Please, bare lige en gang. Jeg har aldrig snakket med nogen fra Skagen før. Please. Jeg står her sammen med Markus. Nå, Medina. Medina. Rasmus. Nego. Du har en parfra, ikke? Nej, jeg har ikke. Nej, men hvis du havde. Nå, okay. Okay, og så, hvad hedder det? Han har en fucking lækker kone, ikke også? Ja, ja. Og bro, det er en, altså det er virkelig en MILF 10 ud af 10. Ja. Kunne du godt finde på at lave hende? Kunne du godt finde på at lave hende? Ærligt. Ja. Ja. Så du har en papfar. Ja. Hans kone, kunne du godt finde på at lave hende? Min papfars kone, det er jo et trækspørgsmål. Det var ja. Ja, så det kunne du godt have. Ja, okay. Kunne du finde på det? Ja, altså. Hvis du havde en papfar. Ja, det er svaret, ja. Hvis din papfar havde en fucking lækker kone. Ja, svaret ja. Hvad siger du? Op ad lygtepæl. Det var hårdt på, direkte op lygtepæl, bukket 90 grader, bum, kør ind. Okay, så din papfars kone kunne du finde på at gøre sådan der ved? Hvad, der er ja, det, er det er din mor for helvede. Din papfars kone, din skone. Det er jo din mor for helvede. For helvede. Ja, hvad så? Okay, jeg har en anden. Hvad kan den blinde se og den døve høre? Og du må gerne tænke dig om, bror. Brug tankerne. Hvad var spørgsmålet? Hvad kan den blinde se og den døve høre? Ingenting. Det er sgu rigtigt. Forstår du den? Ingenting. Er det ligesom det der, hvad der svarer rigtigt i ordbogen? Ingenting. Eller hvad er det? Nej, hvad svarer forkert i ordbogen? Forkert. Bro, hvad fuck fabler ham der om, min bror, han skal bare hjem til sin papfars kone, man. Prøv at sige, et træ gror på engelsk. Et træ, det gror? Ja, et træ gror. Et træ gror. Sig det på engelsk. Bro, kan du finde ud af engelsk? Hvad siger, et træ gror? A tree grows. Træ, bro, what the fuck? Hvordan siger man træ? Okay, en eller anden hjælper ham lige. Okay. Sig det tre gange. Nej, jeg ved godt, hvad det er. Ja, bror, hvad så? Hvad så? Skal der, bror? Prøv lige at sige, et træ gror på engelsk. A tree grows. Ja, så prøv at sige, et knæ gror på engelsk. A knee grows. Må jeg spørge om noget? Jeg er ikke dansk. Hvad prater du? Norsk. Jeg prater også norsk. Kan jeg stille en spørgsmål? Det er en YouTube-kanal, den hedder Hub. Hub, ja. I denne kanal, jeg knyller mange damer. Men nej, det er ikke det. Det er ikke den slags. Jeg vil bare spørge, hvad er forskellen på en slatten tusemann og en asylansøger? Hvad er forskellen? En slatten tusemann. Could you translate? Yeah, what is the difference between a slatten and dick? What you know, hvordan siger man slatten, bror? What you a very slimy dick. Slimy. It's not like it's not hard, it's not hard. You know? And softer. Yeah, and asylansøger. You know, the immigrants who is requesting for asyl. Oh. What's the difference between them? That's a hard question. Det er ikke noget seksuelt. Men vi skjønner ikke dette, for vi er... Men ja, vil du have svaret? Ja. Vil du høre svaret? Ja. Svaret er, den der tissemann, den er svær at få ind, og en immigrant, den er svær at få ud. Nej, ofte. Nej, det var ikke en bra joke. Var det ikke en bra joke? Det har jeg aldrig tænkt på. Ja, men det tænker du nu. Fremover, du kan tænke på det. Jeg står her sammen med Birk. Ja. Simon, vær fyldt med huller, ikke? Men som stærk hold vand op. Det ved jeg ikke. Det er svamp. Ja, ej, fuck. Hvad skal der? Vil du være med til interview? Hvad? Vi laver en interview med mig. Hvad er det til? Det er Hopes kanal. Hopes? Ja, Hope, det er ham. Hvad hedder du? Mathilde. Hej Mathilde, hvad hedder du? Laura. Hej Laura. Nej, men hvad hedder det? Nævn en ting, der har fire, som har fem fingre. En ting, som har fem fingre. Ja. Det er jo en søstjern. Nej, godt gættet, men nej, det er det faktisk et glas. Det er faktisk en handsk. Nå, jeg sgu da. Må jeg godt være med i en video? Ja, det kan du tro, du må. Hvad vil du sige, min bror? Jeg vil sige, at subscribe! Ja. Fortæl den, min bror. Hvad? Fortæl den. Det her, det er kongen af YouTube. Tak. Ved du overhovedet, hvad hedder? Hvad hedder jeg på YouTube? Du hedder... Oh, wallah, han kan ikke engang mit navn. Jo. Hvad hedder?
Det er mig, Dennis1418. Ja, mand. Dennis1418. Hvor er der læge, min fucking bror. Så subscribe, Dennis1418, og min bror derovre. Kom, det er Kisu, han. Åh, hvad så Kisu? Længe siden. Det må du nok sige. Det er collab. Kisu, han og Dennis1418. Ja, ja. Forstår du, habibi? Ja, ja. I skal lave en vild sang. Ja, bror, vi har overvejet. Det kunne være sådan en sang, der hedder vi har mange fans, der ikke engang aner, hvem vi er. Kunne du være en grov sang? Sindssygt. Ja, du ved, sådan, bror. Eller det kunne måske være en sang, der hedder mit navn er overhovedet ikke Dennis1418, eller han er overhovedet ikke Kisu, han. Det er faktisk Håb og Champango. Kunne det ikke være en syg sang? Jo. Ja, min bror. Tak for det. Jo. Tusind tak for støtten, bro. Eller, der var jo ikke nogen støtte. Du ved ikke engang, hvem vi er, men altså, fair nok. Hvem er vi? Fuck, jeg havde lige før, jeg vandt subscribe. Du har jo lige sagt det, bror. Dennis1418. Dennis1418, lige præcis. Wallah, han bliver ved, mand. Jo, bror. Ha' en god dag. Ja. Subscribe! Til hvem? Til Dennis1418! Ja. Også gør det, Shabazz. Også gør det. Jeg tænker på sådan, hvis nu jeg lover, at jeg er en meget sød og integreret udlænding, så kunne det blive noget mellem mig og dig? Det ved jeg sgu helt. Ærligt. Hvad hedder du? Jeg kan ikke svare på det. Hvad hedder du? Hun hedder Lars. Det er sgu da ikke Lars, mand. Det kan man sgu Laura. Ikke hedde. Laura. Laura, Lars. Jeg tænkte bare, du ved, jeg hedder også Jens. Lad være med at grine, det er ikke en joke. Jeg tænkte, kunne det blive noget mellem os? Ærligt. Det ved jeg ikke. Jeg kender dig ikke. Ja, du kender mig ikke, men du har sgu da din... Hey. I'm trying to think what you might know. Maybe you could just like play a guitar and I will sing. Just random? Yeah. Vil du ikke spille guitar også? Do you want to play the guitar also? Just make a random beat and I will sing. Hej alle sammen derude, jeg vil bare synge en sang for jer. Giv jer en stor hånd til den første udlænding på Skagen, der synger. K A A. Jeg er den første udlænding. Tog lige en tur til Skagen. Spiser ris med banan. Og de ved alt som jeg er afgang. Jeg er perker, men jeg bliver snart bare stærkere, eh? Og I alle sammen sidder og smiler, for I har nogle fucking dyre biler, hey, afghanske missiler, hey, rammer snart skæg, hey, rammer snart skæg, hey, hey. Og min bror, han fatter ikke et ord af, hvad jeg synger. Hey, hey. For min bror fatter ikke et ord, hvad jeg synger. Hey, hey, hey. Og alt det, I spiser, det ser så dyrt ud. Jeg er 100% sikker på, jeg ikke har råd. Hey, så kom så alt sammen klap med mig. Hey, hey. Kom så alt sammen klap med mig. Hey, hey. Hvis I klapper, så vil I gerne have udlænding ud af landet. Hvis I klapper, så vil I gerne have udlænding ud af landet. Hey, say it wrong, la na na na. Hey, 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 jeg er lige for mig. Stav til sergeant. Du kan våge på at sige det ordblind. Jeg er ikke ordblind. Et nyt ord, please. Nej, bror, det bliver sergeant. Jeg er ordblind. Nej, bror, lad være med at lave den der. Vil du give det chance? Spørg dig først. S-E-A-G-A-N-T. Hvad hedder du? Jeg hedder Mads. Åh, Mads, han er X-Factor-vinderen, bror. Hvad snakker du om? Pink. Det er X-Factor-vinderen, ja. X-Factor hvad? Ja. Janje! Janni, skal du lige se X-Factor-vinderen? Kom lige tilbage her til X-Factor. Sig det mig, der er X-Factor-vinderen. Sig det håb. Ja, sig det mig, bror. Vi er lige ved en X-Factor herovre. Det er så tæt på. Jo, bror, jeg var også med i X-Factor. Ja, prøv dig. Prøv, vi er lige... Og så kommer ham derovre. Hvad fanden laver han? Hallo. Ja, hvad laver vi egentlig her i landet? Altså, helt ærligt. Ja, jeg ved ikke. Ja, jeg ved det heller ikke. Nå, det er jo han vandt, vand. Bror. Han vandt. Vandt han? Ja, gjorde du ikke? Vandt han? Det er rigtigt. Vandt han? Seriøst? Det er blagt, mand. Hvad siger du, ven? Jeg troede ikke, han vandt. Jo, han vandt, og han kom på andenpladsen. Seriøst? Ja, ja, ja. Der kan du bare selv se. Vil du høre det? Jalla, ja, han vandt. Sweet Home Alabama vandt han med. Sweet Home Alabama. Baller en træk, fognet. For hun er grædt snart. Jeg tager ikke pisse på dig. Bror, lev dig lige lidt med ind i det, mand. Jeg kan gøre det. Bare rolig. Jeg har dig. Din eks. Nada. Fuck. Kom, du skal sige bare lad hende drikke, okay? Du siger bare lad hende drikke, så fortsætter vi. Bare lad hende drikke, og vi går videre. Fuck, det var ikke arabisk, jeg snakkede, bror. Det var dansk. Bare lad hende drikke, for hun er... For længere. Ja. For længere. My Jeep. Bare lad hende drikke. For hun er sure. For hun er græs. For hun er græs. Nej, det er sure. Kan I rykke en balle, så der er plads til alle?
Undskyld. Hvad er hårdt og stift, men det bliver blødt, når det udløser noget? Isklumper. Isklumper, okay. Det bliver ikke blødt. Hvad tænker du på? Ærligt snak. Sig det bare. Hvad er det, du tænker på? Sig det. Jamen, det ved vi jo godt. Hvad er det? Vi ved det jo godt. Jamen, sig det. Jeg har brug for, at du skal sige det til kamera. Jamen, altså, at det er en pik. En pik. Nej, det er det faktisk ikke. Det var ikke det, det var nej. Det er jo pasta. Det udløser stivelse, så bliver det blødt. Nå, for satan. Giver det mening? Det giver mening. Hvad hedder du? Jeg er Carl Emil. Carl Emil. Og du har to navne. Du har to navne. Han sagde lige, han hedder Carl Emil. Er det ikke rigtigt? Ja, jeg er Carl Emil. Hvem er det, der er kendt for at have en rød hat på? Det er hende, der har fucking den her. Rødhætte. Hvad kæft, han? Rødhætte. Okay. Hvem? Okay, du skal holde kæft nu. Emil. Eller Carl. Whatever. Jeg kan mig Carl. Okay. Hvem er det, der er kendt for at være somalier og har en dejlig røv? Tobias Rahim. Ja, han sagde det, Tobias Rahim, lige præcis, min bror, lige præcis. Ej, ærlig, hvem er det, der er kendt for det? Jeg har ingen idé. Han står foran dig, Kiss eller slap? Skal vi kysse? Må jeg slap dig? Hvad skal vi kysse med? På en hver side. Ja. Må jeg slap? 3, 2, 1, slap. Jeg står her sammen med to løver, der ser rigtig rige ud. Hvad hedder du? Jeg hedder Ruben. Ruben? Det der navn, altså navn, det skriger rigdom. Hvad hedder du så? Patrick. Ja, Patrick, det skriger fattigdom, men altså, du ser rig ud, Ruben. Prøv at høre, jeg vil bare lige høre om noget, ikke også? Det er, hvad er jeres holdning til, at man har tænkt sig at bruge det arabiske talsystem i folkeskolen? Jamen, det synes jeg er fint nok. Fordi vi bruger det i forvejen, så det er godt. Ja, det er fint nok. Patrick, jeg sværger for alt, jeg vidste, du var en kvikfyr. Okay, en spørgsmål mere her. Hvad kan den blinde se og den døve høre? Den tager du. Den tager jeg lige. Ja, den tager du. Ruben. Hvad kan den blinde se og den døve høre? Den blinde kan se alt det andre ikke kan se. Ah, det var smart. Hvordan fanden vidste du det, Ruben? Jeg vidste dig og det arabiske talsystem, jeg sværger. Fuldstændig forkert svaret. Ja, man bliver ikke sådan her uden du ved, der skal være noget substans. Jeg ved det. Men ærligt, det var forkert svar. Okay. Den blinde kan se ingenting, og den døve kan heller ikke se noget. Høre ingenting. Hvad var det, du hed? Undskyld mig. Jeg hedder Sorine. Sorine? Sorine. Fuck, flot navn, man. Wow, så fandme godt ud, du gør. Wow. Hvad tænker du, mig og dig? Sådan, kunne du ikke tænke dig at være gift med en araber som mig? Jeg har kæreste, det tror jeg, jeg bliver så glad. Hvor kommer han fra? Jeg kommer fra Vejle. Ja, sgu da ikke bare. Jeg er land, nationalitet. Hvorfor Danmark? Er han dansker, eller hvad? Har du nogensinde prøvet en udlænding? Nej. Jeg siger til dig, vi kan noget andet. Vi kan eje kiosker og lave penge på kiosker. Og vi kan skame, og vi kan sælge shame. Okay, prøv lige her. Alle sammen må have en fantastisk aften. Men især dig, jeg sværger på alt. Hør her, hvis du bliver single, ikke? Så hedder jeg til det dobbelt ATDB. Ej, det blev for creepy. Sorry. Jeg vil gerne have et billede med Asbjørn fra X. Må jeg gerne få et billede med dig, bror? Mashallah, han er stor. Skal vi ikke snakke med ham også? Det var bare en prank. Var det grineren? Du ved det, min bror, Hey, tusind tak for du gad. Bror, ærligt snak. X on the Beach, bror. Hvordan er det? Er fedt. Er det det? Ja. Også for perker? Ja. Tror du sådan som mig, bror? Du er ej hele showet. Bror, tror du det? Nej, du er en legende. My fucking G, du my fucking det. G. Okay, tusind tak for det, Asbjørn. Jeg skal bare sige dig, bror, men du ved det. Ja, og ham er, han er meget fan af reality, bare så du ved det, bror. Vi elsker dig. Jeg har fulgt meget med i X on the Beach, da du var med. Er det rigtigt? Og bro, det bedste tidspunkt, det var, da du begyndte at stank, bror. Wallao, bror, man. Du ved det, min fucking bror. Tyren. Hvad har billedet med dig? Ja, selvfølgelig, bror. Okay. Chipanga, hvis du skal rate mig, ikke? Fra 1-10, hvad du skal gøre? 1-10. Ikke noget gay, bare 1-10. Ikke noget gay shit. Bare vær ærlig. 2. Ej, bror. Wallah, hvad fanden, mand. Jeg vil bare høre, hvad din holdning er til, at for første gang, for anden gang nogensinde, er der kommet to udlændinge til Skagen. Det har ingen kommentar på. Det er helt fint med mig. Bare vi opfører os ordentligt, er det ikke? Alle skal bare... Det er jo lige noget, hvor farve man er. Fandme god til at svare. Det er fandme godt, det der. Hvorfor skal man aldrig grine af en udlænding på en cykel? Pas. I cyklen kunne være din. Det er den kunne du godt lide, var det? Kunne du godt lide. Ærlig. Hvad er forskellen på en slatten tissemand og en asylansøger? Den har jeg hørt før. Ja, den har du hørt før. Der har I nok siddet derhjemme i stuen og grint over på Google-søgning racistiske jokes her. Hvad er forskellen? Det kan jeg ikke huske. Vil du høre svaret? Ja. Er du klar på at høre svaret? Og så prøv at se, om du kan lade være med at grine, okay? Er du klar? En slatten tissemand, den er svær at få ind, og en asylansøger er svær at få ud. Ej, jeg sværger, hun kan ikke holde masken. Ej, det er okay. Bare grin. Mine forældre er også asylansøger, det er okay. Tusind tak, fordi du så med, Shababs. Husk at like, subscribe, og prøv lige at se, hvor vi havner. Vi er gået fra fucking rich Skagen til et eller andet lortekøkken i kollegieværelsen. Men tusind tak, fordi du så med. Husk at like, subscribe, og bror, hør her, ærligt. Hvor mange likes skal den her video have? 366 likes. Oh my god, det er altid sådan noget lort. Shabab, hør her, vi skal bruge 2500 likes for den her video, og fordi min bror har fået en ny tand. Og hvis du godt kunne tænke dig at komme op på skærmen, så skriv en kommentar ligesom ham her.
Lige præcis, shababs. Endnu en gang, tak fordi I så med. Skriv gerne i kommentaren, hvor jeg ellers skal tage hen næste gang. Til vi ses snart. Yalla. Yeah.